kritisere vores fremstød, vores indsats for at forsøge at tiltrække flere skattearbejdspladser, eller endnu flere skattearbejdspladser til Tønder Kommune, end vi har i forvejen. Vi har besluttet, at vi gerne vil være en del af den genopretning af skat, hvor skatteministeren jo efter sommerferien sidste år proklamerede, at der skulle etableres 2.000 nye skattearbejdspladser rundt om i Danmark. De 1.000, det er så nogen, han vælger ikke at fyre, vælger at beholde, men der skulle ansættes konkret 1.000 nye medarbejdere, og en hel del af dem, de skulle ansættes i provinsen. Og vi har jo et velfungerende skattecenter i forvejen her i Tønder, og derfor så vi det som en oplagt mulighed at pege på Tønder. Det er sådan, at de vil gerne placere det et sted, hvor der i forvejen er et skattecenter, hvor de i forvejen har noget etableret, der virker. Og så vil jeg gerne være sikker på, at de kan skaffe de medarbejdere, de skal bruge. Vi går målrettet ind i arbejdet, og det gør vi dels her i Tønder, men lige så meget på Christiansborg, fordi vi ved, at det er derovre beslutningen, der bliver truffet. Vi har en plan for, at vi vil kontakte ledende politikere, vi vil kontakte lokalvalgte politikere, vi vil kontakte nøglepersoner på Christiansborg. Konkret kan jeg sige, at i fredags, der havde vi en telefonsamtale med flere fremtrædende politikere på Christiansborg, blandt andet skatteministeren, havde en telefonsamtale med fredags, hvor jeg sagde til ham, at vi lancerer det her initiativ. Og vi havde en rigtig god snak om det, og han sagde, at det er jo ikke, nu skal jeg jo ikke citere, hvad han har sagt, men altså, der er jo ikke noget afgjort endnu, og som essensen er det ikke også. Og, det er jo også derfor, vi går ind forløs, kan man sige, på forhånd her, og forsøger at markere os og blive en del af det her.